Tommy, der er spillet træningskamp mod Superligaens fjerdeplads. Hvordan synes du, det gik derude i dag? Jamen, jeg synes, det første halvleg var meget koncentreret af os, og de første 10 minutter er ikke helt så gode, men de 35 minutter, der spiller vi fuldt ud lige op med dem, så det er godt. Altså, for det starter lidt hektisk, og I kommer hurtigt bagud, men kommer bedre med. Hvordan vil du vurdere din egen indsats i dag? Ja, det er okay. Jeg synes, holdmæssigt var alle fuldt ude med FC Midtjylland, og vi spiller helt lige op med dem, og jeg mener faktisk, at vi skal gå til pausen med uafgjort, men vi var ikke skarpt nok inde i boksen, og det var lidt ærgerligt. Den første kamp, den er altid lidt hård i kroppen. Føles det også sådan nu? Nej, men jeg synes faktisk, vi er i okay form, og jamen, hvis man ikke er øm efter en kamp, så er det noget galt, men jeg synes faktisk, det er okay, og knap så indviklet, som man egentlig, altså knap så, hvad kalder man det? Det var knap så frustrerende at spille derinde. Vi fik løbet en masse, og vi fik ind i bolden til at flyde godt, så jeg synes, det var godt. Hvad skal I tage med inden kampen på lørdag? Ja, det ved jeg ikke. Altså, træningskampen handler jo om at få nogle meter i benene. Og jeg ved ikke, hvad Thomas' oplæg er til weekendens kamp. Jeg ved heller ikke, hvad det er for en opstilling, hvad han gør, så det ved jeg ikke helt.